Velkommen til Institut for Kemi. Det er her uddannelserne for kemi og medicinalkemi holder til. Lad os gå indenfor. I foyeren sidder der tit nogen ved bordene og småsnakker eller arbejder. Vi hopper nu videre ind i auditorium 1 og bagefter i auditorium 6. Her er der forelæsning hele tiden, og i auditorium 1 er der plads til 200 studerende. I de mindre auditorier foregår der også undervisning for mindre hold. Vi er smuttet forbi infokontoret, stedet hvor du altid kan spørge om hjælp. Vi har store moderne undervisningslaboratorier med det bedste udstyr, så vores studerende har de mest optimale faciliteter. Når du besøger kemibiblioteket, vil du opleve, at det også fungerer som arbejdsrum for de studerende. Computerlaboratoriet er stedet, hvor vi har øvelser i modellering, som for eksempel bruges til design af lægemidler. Undervisningen på instituttet er generelt meget afvekslende og foregår både praktisk og teoretisk og sammen med få eller flere mennesker. I vores studenterlounge er der plads til både gruppearbejde og afslapning. På instituttet er der også rum til stillelæsning, så man ikke bliver forstyrret af snak og grin. I Linderberg-laboratoriet er der masser af plads og også god udsigt. Her arbejder de studerende, snakker fagligt med hinanden og underviserne og hører musik. Der er altid god stemning, når man arbejder i laboratoriet. På forskningsgangene er der altid noget i gang, og vi har mange forskellige forskere, blandt andet inden for NMR, lægemidler og CO2-udledning. Her sidder professor Carl Anker Jørgensen og vejleder to studerende. Det her er et NMR-spektrometer, som blandt andet bruges til at kortlægge og forstå strukturen i molekyler. I kemisk kantine sidder de studerende og arbejder, spiser og drikker kaffe. Det er også i kantinen, der er studiecafé, og hvor der hygges til fredagsbar og studiefester. Du kan altid finde et hyggeligt vindstille spot til frokost og læsning i de mange skønne og grønne områder lige uden for instituttet.